Du har sat mig i gang med at smelte lidt smør. Ja. Jeg skal lave jævning, siger du? Ja. Jeg skal lave en smørbolle? Lige præcis. Godt. Jeg har taget en del smør. Ja. Og hvad gør jeg så? Og så tager du cirka en del mel, sådan til det passer med, at den ikke bliver for tør. Og nu ved jeg jo, vil du sige lidt mere? Ja, prøv at putte det, og så prøver vi at lige røre den op en gang. Okay. Det passer en lille smule mere. Jeg synes det ikke. Så du får lidt mere. Tak. Hvordan er det med sådan en smørbolle? Kan man tillade sig at røre den? Det er ikke forkert, at man smelter smøret først. Nej. I gamle dage, der stod man og rørte den her smørbollen rundt. Ja. Så nu skal der have noget varme på. Nu skal der varme på? Ja. Er der andre måder at lave en jævning på? Ja, der er rigtig mange. Fortæl. Helt personligt, så laver jeg også smørbollen, men jeg vælger så at bruge den, tage andefedten og sky af, tage andefedten af, og ligesom gøre den klar på en eller anden måde. Og så... Altså Thomas, bare for at jeg skal forstå det, det vil sige, det her, det er jo den uforfalskede rene andefed. Ja. Og hvad gør du så? Så tager jeg ligesom og ligesom gør den ren, koger den op og tager urenheden af. Ja. Men det er jo ligesom fedt, ligesom med en smørbolle, så bruger jeg bare den med mel i stedet for, så får jeg andesmagen med i sovsen. Du blander simpelthen melen direkte op i andefedten, og så laver du den der? Ja, når den er lavet. Og de er lige gode? Lige præcis. Man kan sige, at den her har meget mere smag, fordi det er fra anden af. Den har mere smørsmag. Det er klart. Okay. Jeg har lavet den her nu. Ja, så skal vi... Hvad skal vi have i nu? Så har jeg et lille trick her. Jeg må høre. Det er, at når nu vi har en dejlig smørbolle her, så i stedet for at tage din fond, hvor der også er fedt i, så gør den lidt det, at man kan sige, at den kan ikke rigtig åbne, så den kan ikke blive sådan lind og lækker. Træk lige træk med iskoldt vand, når den er varm, selvfølgelig smørbollen. Bare en lille bitte smule, det gør, at porerne i melen ligesom åbner, så er den mere modtagelig for mere fedt. Du kommer postevand ned i smørbollen. Ja. Iskoldt postevand ned i din smørbolle. Så skal vi have varme på, Peter. Det er altså et trick, jeg ikke kendte til. Nej. Og det gør faktisk, at den ikke skiller så godt. Du kan også se, at den bliver sådan helt hvid. Kan du ikke også se, at melen er farvet? Jo. Okay. Den er meget stor, den der rørme, kan jeg se. Du kan også se, at jeg står og fedter lidt med den. Ja. Jeg tror, jeg tager en ganske almindelig ske. Ja. Præcis. Og når vi snakker vi smørbolle og sovs, ikke også? Så er det også vigtigt, at man kan sige, at man har også noget helt almindeligt. Hvis nu du kun havde en fond, kan man sige, ikke? Ja. Der kan du tage din helt almindelige mel her, og vand og røre en meljævning med. Altså drøse mel direkte? Nej, det må så klumper den. Det jeg mener, ikke? Peter. Men hvis du nu kun havde noget andet bouillon, du havde lyst op og noget fedt og sådan noget, så kan i stedet for at lave smørbollen, så kan du tage helt almindelig meljævning, vand og mel, og ryste ligesom, og så kan du faktisk hælde den i også, den jævn også, så får du den ikke lige så fed, kan man sige, ikke? Okay. Det kan man også gøre. Nå.